Den tabre ridder, ungdommens æbler og livets vand. En gammel og blind konge hørte om en have med æbler, som kunne få en mand til at blive ung igen, og vand, som gav en synet tilbage. Hans ældste søn troede ud for at finde den savnsomspundne have. Han red i flere dage, for haven lå i et land langt borte. Selvom han vidste, at han burde skynde sig, gik han ind i enkens hus hvor han få føde og hvile. Hun spad ham inde i kælderen. Kongens anden søn drog ud for at finde sin ældre og bror og red af den samme sti. Da han kom til enkens hus, gik også han ind for at hvile sig og faldt i fælden. Den yngste søn drog ud for at finde sine brødre, og han nåede ligeledes til enkens hus. Da han så deres to hjelme, tvang han enken til at befri hans brødre. De to ældre brødre skammede sig over at være blevet naret, og derfor fulgte de ham og lå ham vise vejen til haven. Da de kom frem til haven, blev de mødt af dens vogter. Det du søger, kan kun nås ved at flyve. Tag min bevingede hest, sagde vogteren. Han fandt æbletræet og tryllevandet i midten af haven. Den nat stjal ridderens ældre brødre hesten og smed ham i en grotte. Da det blev morgen, ledte ridderen efter det nærmeste slot for at spørge om hjælp. Kongen sagde, at hvis han kunne dræbe en drage, ville de hjælpe ham hjem, og han måtte gifte sig med prinsessen. Kongen og hans mænd førte ridderen til dragens hule. Dybt inde i grotten bekæmpede og dræbte ridderen det gigantiske uddyr. Da dragen nu var dræbt, gav kongen ridderen en kæmpe fugl, så han på den måde kunne komme hjem til sine fader. Han gav sin fader æblerne og tryllevandet og fortalte ham, hvad hans brødre havde gjort. Kongen smed de jaloux brødre i fængsel, og ridderen giftede sig med prinsessen, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Slut.